Velkommen til Rans' Chili Challenge. Vi skal spise, nogen siger verdens stærkeste, andre siger verdens anden stærkeste. Det er sådan lidt forskelligt fra smagsøg til smagsøg, mener man. Vi skal i hvert fald spise den hver. En halv hver. Og vi må simpelthen ikke indtage noget. Hvis vi gør det, så har vi tabt. Og taberen tager en hel køkkenvagt. Det er fra kl. 7 om morgenen til kl. 10 om aftenen. Halv 11 faktisk. I køkkenet. Ja. Nu forklarer jeg de reglerne, så der ikke er nogen tvivl. Vi sidder 6 mand om det her bord. Og der er først en, der har vundet, når der kun sidder en mand tilbage. Vi må godt fjerne os fra bordet. Vi må bare ikke gå ind, for det vil sige, at kameraet skal hele tiden kunne se, og så skal vi andre også. Det er sådan, at en frisk jalapenos ligger på 1000 på den, der hedder Sevilla-skalaen. De her, de ligger altså på sådan cirka 1 million. Det vil sige, mere end 1000 gange stærkere end en frisk jalapenos. Den på glas i, hvad er det, 300-400? Hjælper ikke. Sevilla. Så dør vi. Ja. Og man skal tygge den i 5 sekunder. Før det skulle man. Skal vi give hånd på, at taberen tager en fuld køkkenvagt? Ja. Okay, deal! Fuck, hvor er det dumt! Så nu er vi på sejlet. Hvem skal over? Sådan der. Christian, du skal gå væk fra bordet. Det var dejligt. Jeg har ikke engang tænkt mig at være her. Og William, jeg håber, du kan klare mærken. Nu er jeg ikke til næste længere. Hvor mange er med til det? Og Lea. Alle tager et stykke. Kæmpe video. Victor! Okay, man må godt lige føle stille. Så har vi også lige så stykke. Ja, tak Louise. Nej, den er godt nok lille, den der. Prøv lige at se min motherfucker. Ja, det er surt, du skal være hurtigere. Ja, vi kører. Præcis. Okay, 3, 2, 1. Nej! Jeg kan ikke dygge det! Altså, hvem der holder længe? Nej, kom nu med! Hjælp! Hvad så? Adam, er det sagt? Hvorfor fik jeg da noget i? Er det sagt? Tag en så cola, de hjælper slet ikke. Martin Ravn, må jeg se dit ansigt? Ja, meget gerne. Mens du æder denne chili. Du ser alt for cool ud. Har du sunket den? Nej, han har taget de morfinpiller der, før han gik hen. Hvorfor gør det her? Du kan mærke det. Må jeg se det? Er det stærkt? Er det stærkt? Victor, det står lige herovre, hvis det er. Spil nu noget yoghurt for helvede. Vitus, det står lige herovre, hvis det skulle være. Nej. Må jeg se? Vi trækker det sammen. Må jeg se? Nej. Jo, vi tager det sammen. Jo, please gør det. Vi tager det sammen. Kom nu! Vi tager det. Maglefils. Nej, det deler du. Victor, du skal bare holde ud lidt længere. Mikkel græder. Mikkel, kom nu. Øver du? 3, 2, 1 nu. Jeg har ikke fået noget i munden. I deler køkkenvagten. Vi deler. Du skal også være med. Nej. Kom nu, Mikkel. Det er lort. Kom nu. Mikkel er med. Har I spist? Ja. Nej, jeg har ikke drukket noget. Mikkel, kom nu. Mikkel, skal vi gøre det? Fuck, det er lækkert det her yoghurt. Det smager fuck godt. Adrian. Jeg undrer med det. Det er jo for shit. Tag det fucking yoghurt. Jeg glæder mig til at pranke en eller anden. Hvorfor gør du det? Det gør ondt. Skal vi tage det sammen? Undskyld. Det brænder i bid. Er det? Altså, det brænder ikke længere. Jo, det gør det faktisk nu. Victor, jeg har godt ondt af dig. Ja. Drik det der yoghurt. Nej! Pas på jer. Er du også ved at brække dig? Nej. Har du ødelægget din snor?
Det var nyt, nu skal jeg ikke skide det ud af blatten. Jeg vil hellere brække mig 10 gange i dig. Den her... Åh! Ja. Der mere ondt. Jeg er blevet sparket i løgn, jeg ved ikke, hvor mange gange, men det her, det er simpelthen... Det er mest smertefuldt, jeg har prøvet. Jeg troede, jeg havde underværet, ja. Her har vi jo så vinderen af det hele, kan jeg allerede sige. Fuck dig. Der er nogen, der helvede så hvem. Knæk dig, knæk dig, knæk dig. Lige så stærkt som i starten. Det værste aftale. Hjælp mig, hjælp mig. Victor, du ser utrolig ynglig ud. Tag nu noget fra din kæft, skal jeg sparke dig i løgn, eller hvad? Ellers tak. Så kan du i hvert fald føle en lille smule af smerten. Kan vi ikke blive enige om, at det her kun gælder en halv time, så vi ikke skal gå hele aftenen? Jo. Forsvinde nu. Hvad er det stærkeste chili? Den vil forsvinde. Efter 25 minutter. Og nu er den bare på sådan cirka 10 jalapenos niveau. Jo, det har. Det er smertestillende, mand. Din kælling. Og vi fik det på film. Er det ikke det? Ej, nej, I kan ikke i øjnene. Ja, er alle klar med glassene? Jeg tror, det bliver den bedste yoghurt, jeg har smagt. Okay, nu brænder det faktisk ikke mere. Det er sgu da ikke. Skal vi tage den? Jeg er lige skal vi. Hvad siger tiden? Okay. Nej, Martin. Skål! 2, 1. Skål! Dreng, ja. Altså, vi gider ikke. Ja, vi har lavet aftalen. Ja, vi har lavet aftalen. Bordet fanger. Fuck, det er godt.